helt endnu. Men der var ikke noget Kent Luca, du skal aflevere, når jeg siger det. Aflevere. Er der Det her det er åbenbart sidste gang, at hun har registreret. Men er det ikke snart aftentræning? Det er måske for tidligt nu. Nej, nu prøver jeg lige at... Ja, for hvis vi træner alle sammen sammen, Ja. træner op snart. Balance. Vores egen plade. Og det er om mandagen, jo. Det siger vi starter i morgen, ellers, eller hvad? Hvad? Jeg starter i morgen. Det siger vi starter i morgen. Ja. Nej. Ugen starter først i morgen. Ja. Det er jo sommertid nu. Højre. Så kan vi godt. Godt skal. Men hun siger jo så, at hun skal give mig nogle værktøjer til hende der, når hun laver det der. Ja. Men jeg kan ikke få noget at vide, før jeg står over for hende. Altså, jeg kender jo kun Gitte fra den gang, vi var sammen. Jeg kender hende fra tilbage fra 98. Men du er sød. Da hun var i lære hos... Hvad fanden hed hun der? Langben løs. Balance. Langsom bliver. Hold den der. Hun har også været med Hvad nogle er på balancen? Nej, det er jo på balancen. Balance. Højre. Men altså, nu kender jeg kun Gitte lige fra det der. Jeg synes, det er egentlig... Godt! Hun har en helt... Han er meget afslappet.